Ja, vi står her ved Rundetårn. Ja, her står vi i København ved Rundetårn, og vi skal interviewe folk om lærergang. Om regler, som KL vil indføre. Og det vil vi så gå rundt og spørge folk om. Ja, det er det. Det er nok i gang på, hvad fanden. Stemte du på Socialdemokraterne? Ja, det gjorde jeg godt nok. Du skal bare sige, hvis der ikke er nogen, der står sammen. Ja, ja. Fortryder du det her? Hvorfor? Fortryder du det? Ja, det må jeg sige. Ja. Har du børn i skolen? Nej. Hvis ja, synes du skolebørn skal gå i skole fra 8 til halv 4 hver dag? Ej, det er måske lige overkant, hvis de også skal passe deres lektier og sådan noget. Og der er nogen, der har arbejdet udenfor. Det er sagt. Synes du det er fair, at skolelærer skal arbejde længere på den samme løn for samtidig som mindre forberedelse? Nej, det synes jeg ikke. Og tusind tak. Tusind tak. I lige måde, tak. Hvad synes du om de nye regler, som KL har tænkt sig at indføre? Jeg kender ikke så meget til det. Det er, at børn skal gå i skole fra 8 til halv 4 hver dag. Jeg synes, at det er en udmærket idé, fordi der er rigtig mange, der gerne vil være lærer. Og så tror jeg ikke, det bliver et problem med, at lærerne bliver overbelastet. Fordi der er bare flere, der kan komme til. Altså, der kommer flere lærere. Det er jo ikke sådan, at hver enkelte lærer får et større pres til. Nej. Okay. Stemte du på Socialdemokraterne? Nej. Har du børn i skolen? No, at some point, I mean, we want to. Tror du, det kommer til at påvirke jer? Ja. I det store hele, det tror jeg ikke. Synes du, skolebørn skal gå i skole fra 8 til halv 4 hver dag? De går jo alligevel i SFO, altså ja. Synes du, det er fair, at skolelærer skal arbejde længere for den samme løn og samtidig få mindre forberedelsestid? Nej, det synes jeg ikke er fair. Sådan tror jeg heller ikke, det bliver. Nej, okay. Okay, tusind tak. Tusind tak for det. Hvad synes du om de nye regler, som KL har tænkt sig at indføre? Det er vel meget fair, at vi skal vel alle sammen bidrage lidt mere til det her samfund, og vi skal alle sammen arbejde noget mere, så tænker jeg. Ja. Vi skal vel også lære noget mere. Det er også de unge mennesker, det er jo helt afhængigt af. Det er også det, for jeg Greenpeace'er. Ja. Så ja. Stemte du på Socialdemokraterne? Det gjorde jeg faktisk. Ja. Det gør jeg. Hvis jeg fortrød du det så? Nej, fordi det er sådan lidt pingpong imellem. Det er en af det andet. Ja. Næsten ikke. Nej, men... Har du børn i skole? Nej, desværre. Jeg har ikke nogen børn. Synes du skolebørn skal gå i skole fra 8 til halv 4 hver dag? Ikke hver dag. Men jeg synes godt, man kunne lave sådan en fra klokken 10 til 4. Ja. Det kunne man godt. Ellers så dør I jo altså. Det synes vi også. Ja. Ikke hver dag. Synes du det er fair, at skolelærer skal arbejde længere for den samme løn, men de samtidig får mindre forberedelse? Det ved jeg sgu ikke rigtigt. Det har jeg ikke rigtig sat mig ind i. Nej. Det er sådan en, det ved jeg ikke. Ja, okay. Ja. Tusind tak. Tusind tak. Ha' en god dag. Ja, tak. Ha' det godt. Har tænkt sig at indføre. Ved du hvad? De regler har jeg slet ikke sat mig op i. Det er sådan noget med, at vi går længere til skole, og at lærerne skal arbejde længere, og få stadig de samme løn. Sådan kan man vel ikke helt stille op. Kan man det? Ej, men... Det ved jeg simpelthen ikke. Okay. Stemte du på Socialdemokraterne? Nej. Har du børn i skole? Nej. Synes du, at skolebørn skal gå i skole fra 8 til halv 4 hver dag? Det er kun, hvis de får noget ordentligt at arbejde med. Så det er ja. Det kommer an på, hvad de skal lave. Hvis de bare skal... Helt klart, de skal bare have dansk, matematik og tysk. Bare det samme, bare 4 timer. Ja, de må godt få nogle flere timer. Synes du, det er fair, at skoler
lærere skal arbejde længere for den samme løn, og lige så samtidig for forberedelsestid? Det er jo et ledende spørgsmål, du stiller der. Synes du, altså, er det fair, at de skal arbejde? Hvilke vilkår de får? De skal vel bare arbejde 37 timer. Nej, det er det, de arbejder nu. Hvis de skal arbejde. Men det er bare fordi, så for, altså, de skolelærer i 25 timer, og så bagefter så har de forberedelsestid, og så skal de rette eksamener og sådan noget. Ja. Ja. Så, men bliver lagt op til, at de skal arbejde længere tid? Nej, så får de bare mindre forberedelsestid. Ja. Og så I skole. ja. Ja. Det er ikke i orden. Okay. Det var det. Tusind tak.